denne her opgave skal vi se nærmere på fuldkommen konkurrence på lang sigt. Vi har jo både fuldkommen konkurrence på kort sigt og fuldkommen konkurrence på lang sigt. På engelsk i de amerikanske lærebøger bruger man typisk forkortelsen LR for long run. Så det er også det, jeg har skrevet her, altså fuldkommen konkurrence, eller på engelsk perfect competition, in the long run. Så når vi taler fuldkommen konkurrence, så er de fleste studerende vant til at sætte udbudet i efterspørgsel. Og det er sådan set også rigtigt nok. Det er bare typisk ikke en model, man bruger på lang sigt, men derimod en model, man typisk bruger i løsningerne på kort sigt. Det betyder ikke, at udbuddet ikke er lige efterspørgsel, også på lang sigt. Opgaverne er bare bygget op på en anden måde. Oftest vil man få en omkostningsfunktion in the long run, som vi også gør her. Så lad os prøve at kigge på spørgsmålet. Vi får den her omkostningsfunktion fra opgaven, og så får vi også en efterspørgselskurve på markedet. Derudover står der, find ligevægtsprisen for branchen på lang sigt. Det vil sige, at vi skal finde ligevægtsprisen under fuld konkurrence in the long run. Der er ideen så, at under fuld konkurrence, der ved du jo, at der er fri entry-exit til markedet. Det vil sige, at hvis det er et attraktivt marked, hvor virksomheden tjener en positiv profit, så vil der komme flere ind på markedet, fordi de vil gerne have en andel af den her positive profit. Men det betyder jo selvfølgelig, at prisen konkurreres ned. Men der er på et tidspunkt, hvor prisen ikke kan komme længere ned. Det er, hvis den kommer ned under de gennemsnitlige totale omkostninger på lang sigt, kaldet LAC minimum, eller ATC minimum, eller nogle professorer kalder det også bare for AC minimum. Og det er derfor, at man på lang sigt finder prisen ved AC's minimum, fordi prisen kan simpelthen ikke komme længere ned, fordi så taber virksomheden jo penge, så får de hverken dækket deres faste eller variable omkostninger. Så lad os prøve en gang at kigge her på opgaven her, og så se, hvad vi skal gøre her. Så det øjeblik, du altså ved, at det er lang sigt, så skal vi i gang med LAC's minimum. Jeg skriver den langsigtede ligevægt findes ved AC minimum. Altså den langsigtede ligevægt findes ved AC minimum, og det er der også nogen, der kalder LAC minimum. Det vil sige, AC's minimum, det er altså det, der kan man sige, giver dig prisen, sådan set også mængden for den enkelte. Spørgsmålet er, hvordan finder man så det her minimum? Så hvis du har en kurve, og du skal finde minimum på kurven, jamen ved AC, der vil det være sådan, at den også bliver skåret af MC nedefra. Så der er faktisk to muligheder. Enten differentierer du AC og sætter lige 0, fordi i dets minimum har den en hældning på 0. Alternativt sætter du MC lige AC, fordi AC bliver skåret nedefra af MC i dets minimum. Så bare lige for at nu viser det bare lige med en helt generel skitse her. Hvis vi har et koordinatsystem, og du har en kurve, som bliver skåret nedefra, og du ønsker at finde dets minimum, nu skriver vi bare kroner her og mængde her. Så det her, det er sådan set, nu skriver jeg lige herover. Det er ikke noget med den her opgave at gøre som sådan. Det er ikke den her, jeg har illustreret. Det er bare sådan generelt teoretisk, bare lige så du har det i baggrundsforståelsen, ikke? Så du ved, hvorfor jeg gør, som jeg gør. Hvis jeg ønsker at finde det her punkt, altså minimum det her punkt, så kan du se, at det her, det er vores pris på lang sigt. Det her, det er mængden for den enkeltstående virksomhed. Nu kalder jeg den lige for Q stjerne. Og lige præcis der, der kan du se, der er to ting, der er opfyldt. Både er hældningen på AC 0, altså den har en hældningskoefficient på 0, men den er også lige MC. Det vil sige, i det der punkt, der kan vi altså både sige MC lige AC, men vi kan også sige AC differentieret lige 0. Så den her tegning bliver vi ikke bedt om at lave. Så det er ikke meningen, at du sådan skal lave den i en besvarelse af sådan en type spørgsmål. Men det er en baggrundsviden, der er vigtig for dig at have, hvorfor jeg gør, som jeg gør. Så når jeg løser de her opgaver, så er det oftest, at jeg lige viser lidt ekstra, og så skal jeg nok gøre opmærksom på det, således at du ikke er i tvivl om, skulle der have været en del, skulle det ikke have været en del. Så nu er jeg lige indrammet det her over, så du ved, det er bare baggrundsviden det her.
Lad os vende tilbage til opgaven. Se AC minimum, okay. AC differentieret i 0. Eller MC lige AC. Så det vi skal ud her. AC differentieret i 0. Eller MC lige AC. Og det her, det kan man sige, det er metoden på lang sigt. Godt. Hvordan gør vi så? Jo, vi skal finde AC til at starte med. Fordi average cost er jo total cost divideret med Q. Det vil sige, lad os starte med at finde AC. Så AC er jo TC divideret med Q. Så tager jeg min TC herop, og bemærk, det her det er også det, der er mange professorer, der kalder ATC. Det varierer lidt. Nogle gange kalder det AC, nogle gange kalder det bare ATC. Så det skal du ikke lade dig forvirre af. Men vi tager altså de totale omkostninger, divideret med Q. Det vil sige 10Q i anden plus 200Q plus 1000. Hele divideret med Q. Jamen, så dividerer jeg Q op et led ad gangen. 10Q i anden divideret med Q, det giver bare 10Q. 200Q divideret med Q, der går Q'erne ud med hinanden, så det bliver plus 200. Plus 1000 delt med Q. Så det her, det er vores AC. Så kunne man selvfølgelig differentiere den der og få MC. Og bagefter sætte den MC lige det her ligningsudtryk. Det vil give det rigtige svar. Du vil få fuld point. Jeg anbefaler dog, at du bruger den der metode. Jeg oplever, at færre studerende laver fejl, når de differentierer den her og sætter den i 0. End at når de først differentierer den der, får MC, og så sætter ligningsudtrykkene lige hinanden. Men det betyder altså ikke, at det er forkert at gøre det andet. Så hvis du hellere vil gøre det andet, så vil jeg anbefale faktisk, at du sætter videoen på pause, og gør den metode, som du er vant til at gøre, og så bagefter trykker play, og så tjekker, at du får det samme, som jeg gør her. Fordi det er sådan set for metoden ligegyldigt, om du gør det ene eller det andet, fordi begge dele er opfyldt herovre i vores minimum. Så det er op til dig, du kan lige overveje det, og så følge den herfra. Ikke? Så nu skal jeg altså differentiere den her, og sætte den lige 0. Så det gør jeg herover. Så AC differentieret lige 0, det vil sige 10Q plus 200 plus 1000 delt med Q, differentieret lige 0. Se, så er der lidt forskellige måder at gøre det her på. Man kan sige, når der står en brøk, altså 1 divideret med Q, når det skal differentieres, så kan du egentlig gå to veje. Enten kan du bruge differentialreglerne for brøkregning, altså 1 divideret med x differentieret er det samme som minus 1 divideret med x i anden. Det er den ene metode. Alternativt kan du lave 1 divideret med x om til en potensfunktion, så den hedder x i minus første. Og så trækker du 1 ned foran, så hedder den minus x i, og så skal du trække 1 fra potensen i minus anden. Det giver præcis det samme. Basically handler det bare om, hvilke differentialregneregler foretrækker du her. Ikke? Så du kan bruge denne her, der hedder x i a'et differentieret giver ax i a minus 1. Du kan bruge 1 divideret med x differentieret, som giver minus 1 divideret med x i anden. Altså de her to. Ikke? Så hvis du gerne vil bruge den der op, så skal du bare lade den der om til en potens. Så du gerne vil bruge den der nede, det behøver du ikke. Så må du lave noget om, for den står allerede som brøk. Så vil 1 divideret med q, bemærk, der står et skjult et-tal heroppe. Man kan bare tage 1000 ud foran, ikke? Så hedder den 1 divideret med q differentieret, det giver så 1 divideret med q, eller minus 1 divideret med q i anden, og så lige 1000 op igen, så hedder den minus 1000 delt, eller minus 1000 over q i anden. Altså det her i anden. Nu vil jeg bruge denne her regel hernede, og det gør jeg på basis af, at det er det flest holdlærere gør, og det giver færrest mellemregninger. Det er egentlig det. Men det kræver bare, at du kan huske, at man kan lave det der om til det der, når man differentierer. Og igen, hvis du så foretrækker at lave det om til potenser, så må du også gerne gøre det. Så bare lige tjek, at du får det samme resultat som mig. Og ellers gerne stille et spørgsmål. Men lad os tage det et led ad gangen nu. Det vil sige, 10Q differentieret, det giver bare 10. Så forsvinder Q. 200 differentieret, det forsvinder. Det er jo en konstant. Så det ryger helt ud, når vi differentierer. Og denne her giver altså minus 1000 delt med q i anden, minus 1, og så 1000 i stedet for delt med q i anden. Det vil sige,
Det giver altså 10 minus 1000 delt med q i anden er lige 0. Så bemærk, at det her q i anden, det kommer altså fra udtrykket heroppe, x i anden, minuset kommer derfra, og 1000 bliver egentlig bare stående, ligesom det der et-tal bliver stående der. Når vi så skal isoleret i denne her, så rykker jeg 10 over på den anden side. Så giver den minus 1000 over q i anden er lige minus 10. Og så kan du se, at nu er jeg rykket 10 over på den anden side, så er den også blevet negativ. Så står der minus på begge sider af lighedstegnet, og når der står minus på begge sider af lighedstegnet, så kan du fjerne det. Så bliver det til plus på begge sider af lighedstegnet, svarer til, at jeg er gange med minus 1 her, og gange med minus 1 herover. Så kan jeg gange q i anden over på den anden side. Så hedder den 1000 er lige q i anden gange over. Så står der 10 q i anden. Så dividerer jeg det 10 over på den anden side. Så hedder den 1000 delt med 10 er lige q i anden. Men 1000 delt med 10, det er jo 100. Så det her over bliver 100. Og hvis jeg så skal fjerne kvadratroden på begge sider, så skal jeg jo tage kvadratroden af q i anden, så forsvinder q i anden, eller så forsvinder i anden, og så tager jeg kvadratroden af det her, kvadratroden af 100, det er jo 10. Så det her, det giver altså 100, og dermed så får vi altså mængden til 10. Så de 10, det er det virksomheden, den enkelte virksomhed på lang sigt vil producere. Men det er jo ikke prisen. Husk på det. Det vil sige, at vi har nu fundet, hvad der svarer til det her punkt på, i vores opgave. Ikke? Nu vil jeg ikke skrive 10 ind her, for det er bare en generelt skitse. Men det er bare for at vise dig, at vi har nu fundet Q-værdien til opgaven. Men for at finde den tilhørende P-værdi, så skal vi nu indsætte den Q-værdi i AC-funktionen. Og du kan jo godt se her, man kunne også indsætte det i MC, men det ville være noget mærkeligt at begynde at indsætte det i MC, når vi slet ikke har brugt MC her tidligere. Så hvis du bruger denne metode, så vil jeg også anbefale, at det er AC, du indsætter den i. Det vil sige, at det er den her funktion hernede. Det vil sige, som det sidste skriver jeg altså, at prisen stjerne på lang sigt er lige AC af 10, og det er jo fordi, de 10 kommer heroverfra. Og så sætter jeg 10 ind i funktionen, så det giver 10 gange 10, 10 gange 10, plus 200, plus 200, plus 1000 delt med 10, altså 1000 delt med 10, så det giver 100, plus 200, plus 100, det giver 400. Så i denne her opgave er svaret altså 400, altså er på lang sigt under fuldkommen konkurrence, konkurreres prisen helt ned på AC's minimum, og AC's minimum er altså prisen på lang sigt, der hvor virksomhedens profit så bliver 0, fordi prisen er lige de gennemsnitlige omkostninger, og det er 400 for vores eksempel her.